Jannik og hans gode skib Nordlyset forlod Danmark for snart 2 år siden for at tage på jordomsejling. De har på nuværende tidspunkt sejlet ca. 20.000 sømil og er nået om på den anden side af jorden, nemlig Australien. Det her er beretningen om, hvordan det er at sejle rundt langt væk hjemmefra, men i høj grad også om en anderledes hverdag, hvor alt foregår i fællesskab. Vi tager jer med på vores eventyr og deler både opture og nedture. Vi valgte at blive nogle ekstra dage på Lizard Island, så vi havde tid til at få ordnet nogle praktiske ting og få kigget mere på dyrelivet under vandet. Dagen startede med en praktisk opgave, nemlig at spraye hele båden med kakkelakgift, da vi på den måde holder mængden af skadedyr nede. Væk med kakelakkerne! Væk med... Og hvad gør man derinde? Sprayer man bare over alle tingene og sådan noget? Ja, alt. Over det hele? Over alles. Okay, så man starter bare helt inde i enden af sengen, og så bare... Ja. Ja. Godt. Går I derind, og vi går hen? En i hver rum der. Vi tager stuen. Okay. Så en i hvert rum, du tager så derinde? Ja, og når I er færdige, så lukker I døren. Okay, smiler. Skal vi ikke have 2 i hver hånd? Nej. Du har en helt fyldt, det er fordi, at Ja, det er fint. vi har ikke så meget. Okay. Skal I krig derinde? 3, 2, 1 nu. Kakkelakgift er stærkt og derfor bestemt ikke rart for lungerne, hvis man kommer til at indånde det. Der var derfor et par stykker, der ikke havde det så godt lige, da de kom op af stævnugen. Men det går heldigvis hurtigt over, når man får noget frisk luft. Kakkelakgift virker bedst, hvis det får lov til at sidde nogle timer. Så derfor tog vi alle ind på stranden, hvor et af dagens store projekter var at få coveret til vores gummibåd færdiggjort. På stranden brugte vi den hjemmebyggede tikibar til at sy og fik limet velcro på gummibåden. Vores kitedrage blev også pakket ud og set efter. Jarne hejser her Jannik op i masten, da han skal fikse vores VHF-antenne, som har drillet. Helt op til toppen af masten. Det er god workout, Jarne. Han kan lige så godt lige grave lidt op. Der er langt op til toppen. Efter en god halv times tid, hvor VHF-antennen var blevet fikset, blev Jannik hejst ned igen. Hvad laver du, Remi? Jeg søger navn på vores gummibåd. Hvad skal der stå? Bumle, fordi vi har en gummibåd, der godt kan lide nogle gange at tage på tur. Så er den ude at bumle, og det er blevet navnet. Hvor fint. Altså det er et sødt navn, som en gummibåd blev enige om. Freja og Jannik gik i gang med at kigge på en kæde i agterrummet, så var begyndt at rustne. Inden så skal du tømme rummet. Ja. Og tømme her. Ja. Du skal prøve at fjerne så meget som muligt. Okay. Og deroppe også af. Kan du se det? Der er så også et rust nede. Altså heroppe? Jeg skal prøve at se det faktisk hele vejen op. Nå, op er den lang, og så også en der. Ja, det er lige hvordan fanden vi gør det bedst. Kan man godt komme? Man kan, ja. Så skulle man tømme rummet her, så man kunne sidde der inden. Alternativt skulle man pille kæden helt af. Med at fjerne rust i forskellige her. Hvordan gør I det?
Det er bare med en tandbørste, og så er det her Rust Dissolver. Det er godt job. Jeg skal bare sidde og sortere skruer og møtrikker og bolde og skiver. Ses om et time. Coveret til Bumle blev langt om længe færdig og blev sat på. Ellers så ser det godt ud. Det ser i hvert fald pragtfuldt ud herfra. Om eftermiddagen fik vi fint besøg. Vi fik nemlig besøg af en masse revhajer, der lå og legede bag vores badeplatform. Vi havde sat vores kameraer på et kosteskaft for at prøve at lave nogle optagelser af hajerne under vand. Hajerne var meget interesserede i kameraet, og en af dem kom ifølge Diana også lidt for tæt på. Hvad er du i gang med at lime? GoPro. Hvorfor det? Jamen, der var en haj, der har svømmet direkte ind i det. Så nu er det knækket. Ups. Ja, det var lidt voldsomt. Altså sådan, at det så kan du lime det? Det håber jeg. Fordi det er kun den her lille del, der er knækket af. Så jeg tænker, at jeg måske bare kan sætte det på igen. På Lizard Island brugte vi meget af tiden på at udforske livet under vandet, da øen er omringet af rev. På Lizard Island er der en forskningsstation, hvor forskere fra hele verden laver forskellige projekter. Stedet var desværre lukket grundet covid-19, da vi var der. Vi fik dog alligevel mulighed for at udforske et større revområde, hvor man forsker i kæmpe muslinger. Vi var så heldige at se pigrokker, der kom svømmende lige forbi os. Pigrokker kan være svære at se, da de det meste af dagen gemmer sig under sandet, hvor de er godt kamufleret. Ankeret blev hævet op, og efter endnu nogle dejlige dage på Lizard Island, blev kursen sat mod næste destination, nemlig Restoration Island. Se med i næste episode, hvor vi besøger Restoration Island. Her møder vi eneboeren Dave,
som tidligere har levet et liv som millionær i Sydney, og nu lever et simpelt liv alene på øen. Vi møder hans rejetrawlervenner. Han tager os med på tur til en aboriginal landsby og deler ud af hans historie og oplevelser.